Der var der sgu en mere herude. Det er også en pæn fisk. Jeg går i en stor sten. Det er noget af jeg skidt, jeg går i. Jeg kan simpelthen finde ind over den med tangen her. Det går ikke. Den kommer her. Det ser ud som der er en lille smule garnskade. Måske er den blevet i hånden før. Den var større end det der. Den blev taget ud i strømmen. Der var meget godt fald på den. Der var jo den før, ser det ud som om her. Det er sådan en pæn fisk. Lille fisk. Vel. Højmål 47, 48 cm. Nu tør vi lige at tør den ud her. GoPro, stop recording.